YouTube! Det er 1. december, og det betyder, at i dag skal vi lave julemad! Men ikke bare almindelig julemad. Vi skal lave regnbuejulemad! Det er derfor, vi står ude i køkkenet. Vi har aldrig gjort det med julemad. Nej, vi har nemlig ikke, Mark. Og det betyder jo også, at det er det eneste, vi må spise i dag. Chokolade går ind over, under julemad. Chokolade, småkager, konfekt. Men det er ikke det, vi skal starte med at lave. Fordi vi skal lave min livret til at starte med. Risengrød! Men nu skal vi jo så lave regnbuerisengrød. My god! Yes! Lad os komme i gang! Til risengrød skal man bruge vitterligt to ting. Ris og mælk. Sødmælk. Det er meget vigtigt, at det er sødmælk. Først skal vi bruge 3 dl ris. Mark, det er ikke alle, der gør det her, men man skal altid vaske sin ris. Så er der ren gryn, som man siger. Bum! Så tager jeg lige en halv dl vand. Så starter vi bare lige med at få det her til at koge. Max power. Max power, det lyder som mig nede i fitness. Max power, det lyder som en superskurk, man ikke har lyst til at møde. Mark, det lyder ikke som dig nede i fitness. Så Mark, det vigtigste er bare lige, at det lige sådan får lov at komme op og koge. Og alle risene, jeg tror, de bliver sådan lige lidt møre lidt, tror jeg. Sådan lige lidt bløde. Så du har lige kogt vandet væk, og så skal det bare fyldes op med mælk? Ja, 1 liter mælk. Det virker da sundt nok at spise. Hov, Mark, nu mangler vi den sidste ingrediens. Ja. Kærlighed. Nu skal det bare lige koge, og når det koger, så har jeg et mega fedt trick til jer. Så putter man nemlig hele gryden i ovnen, så behøver man ikke stå og røre i. Sådan, Mark, nu koger det! Og ved du, hvad vi så gør? Så tager vi den her kogende gryde med risengrød, og stiller vi det bare ind i ovnen på 125 grader. Bum! 40 minutter, så er der risengrød. Er det rigtigt? Er det ikke nemt? Okay. Så mens det lige hygger sig der, så kan vi jo lave noget andet regnbuemad. Du har lavet helt hvid mad til regnbuedag. Mark, det bliver regnbuerisengrød senere. Eller det tror jeg i hvert fald. Altså, jeg tænker, at vi kan få det videre til at blive forskellige farver. Jeg har aldrig prøvet det før. Det er ikke fordi, jeg ligesom har forberedt noget til den her video. Nu prøver vi bare. Du har ikke forberedt noget som helst? Nej, nej. Har du glemt, hvad dag det er i dag? Det er december, Mark. Lakse, det er min fødselsdag i dag. Man kan ikke bare sige, at man har fødselsdag, for så vil man have gaver. Det er min fødselsdag, Lakse. Jeg skrev det til dig i går aftes også. Har du fødselsdag i dag? Ja. Surprise, Mark! Til men du vidste godt. Ja. Okay, det var bare noget, at det var bare for sjov. Ja, ja. Okay. Mark, jeg har tænkt mig at bage en fødselsdagsgave til dig. Vi skal lave dine yndlings julesmørkage. Er det rigtigt? Skal vi lave brunkager? Nej, vi skal lave vaniljekranse. Wow. Regnbuekranse. Okay. Det er ikke din gave, det var bare en joke. Nej, din gave kommer. Ja, jeg har pakket den ind. Det er bare sådan, så du kan glæde dig, mens vi laver regnbue vaniljekranse. Til en vaniljekranse skal man bruge forskellige ting. Man skal bruge smør, et æg, en vaniljestang, så skal man bruge mandelmel, hvedemel og sukker. Der er ikke nok sukker, der er det. Putter du så meget over på din havregryn, Mark? Jeg har sagt det til dig, men du skal virkelig have en alvorlig snak med din tandlæge. Det første, man gør, det er, at man tager et æg. Ægget, det skal lige piskes. Ja, det er Mark, jeg kan virkelig mærke, at jeg er julestemning, men jeg kan godt se... Ja, jeg skulle lige til at sige, der er intet julepynt. Jeg er da pyntet op. Se det, har du set min søde julesvætter? Nå ja. Mark, nu har jeg pisket et æg. Det skal vi bruge lige om lidt. Det skal du ikke pille ved. Så skærer man den over på midten her. Alle de her vaniljekorn, det er dem, der smager vanilje. Vi skal ikke have sådan en stor klat ned i en småkage. Skal vi? Så nu tager jeg lige noget sukker her, bare sådan en spiseske. Så kan man lave sin egen hjemmelavet vaniljesukker. Mark, hvis du har fødselsdag i dag, og det er jul, betyder det så, at du i virkeligheden er en nisse? Det er derfor, du driller sådan hele tiden. Det giver så god mening, hvorfor du har sådan nogle store ører og sådan et lille langt skæg og altid har sådan en bjælle om halsen. Mark, min egen lille nisse, nu tror jeg, at det her det er blandet godt nok. Så blander vi sukker i. Blande. Så tager vi noget mel. 100 gram hvedemel. Mandelmel, sådan der. Og så jeg mixer lige det hele, bare lige kortvejen, sådan der. Så skal vi have smør, og det er faktisk ret vigtigt, at den her smør ikke har været i køleskabet. Fordi hvis den har det, så er den altså nem, så er den sværere at blande. Prøv at tage en bid af den. Det gjorde du bare ikke. 100 gram, det er cirka halvdelen. Det var præcis det, der røg i. Mark, jeg tror altså, det er nemmere, at jeg bruger min hånd. Vil det smage dejen? Jeg vil ikke smage dig. Den smager dejligt. Nej, jeg vil ikke smage på dig. Mark, nu putter vi ægget i. Så nej, det gør du ikke! Jo, jeg gør. Ægget skal ikke bestemme over mig. Ned med det. Bum. Det er vores første farve. Men man kan ikke lave en regnbue med kun én farve. Der står i opskriften, at det her det bliver til 40 vaniljekranse. Men nu tager jeg og deler dejen op i 4 lige store klatter. Vi har pink, rød, orange, grøn, blå, lilla. Det er en perfekt regnbue, faktisk. Jeg tænker, vi laver 4 farver. Jeg synes ikke, der er nok dej til at lave flere farver. Nej. Den her,
Den kan bare blive gul. Så er spørgsmålet, hvad skal den næste farve være? Pink eller rød? Okay, den her kunne blive blå, den her bliver grøn, og den her bliver pink. Bare fordi pink er for fed. Sådan der. Det her er... Det ikke, skal du ikke bytte rundt på pink og grønt? Gul, grøn, pink. Ja. Og så blå. Er det rigtig regnbuefarve? Det ved jeg ikke. Det vil se sådan her ud. Gul, grøn. Er det sådan her? Eller er det sådan her? Den blå skal om på den anden side til pink, ikke? Hvorfor skal det være så svært med dig, Mark? Det her, det er noget, der hedder pastafarve. Og jeg har læst mig frem til, at det kan bruges til... Madlavning. Dej, fondant, glasur, flødeskum, marcipan, isomalt. Det ved jeg ikke hvad. Og alt muligt andet. Jeg elsker at lave regnbuemad. Det er det fedeste. Nu har vi vores farver i regnbuen, og selvfølgelig den her, som er gul. Det kan du godt se. Jo. Nu henter jeg lige en bageplade, og så skal vi have sprøjtet de her vaniljekranse op. Nu har jeg fundet sprøjteposer, og selvfølgelig de her tutter, fordi grunden til, at en vaniljekrans, den har de der riller, det er fordi, man ligesom sprøjter dem ud. Jeg er altså ikke bagemester, vel? Men jeg tror bare, at jeg skal have sådan en her. Og hvad gør man så? Putter man dem ned i? Så mange, der skulle lige klippe et hul. Har du gjort det her før, Mike? Ja. Sådan der? Ja, flot. Okay. Det kan være, de ringer fra bagdysten en dag. Jeg kan være med i regnbuebagdysten. Okay, der vil du vinde. Det vil være en sej video at lave. Nu skal vi bare have det her ned i posen. Og vi starter med det blå. Det, jeg har tænkt mig at lave, er... Ja. Jeg har opfundet min egen regnbuevaniljekranse. Det er ikke bare én krans. Det er fire kranse i én. Så tænker du måske... Bliver det ikke nogle meget store småkager, Lakse? Jo! Mester, siger jeg. Vi fortsætter med næste farve. Ej, jeg har en god idé. Hvad? Alt det overskydende, der er nu, dig, ja. Det putter du bare i en sprøjtepose til sidst. Og så bliver det sådan en underlig regnbuefarvet. Så kan man lave sådan en, hvor det hele er blandet sammen. Ja, præcis. Hvad er det, man kalder det? Swirl? Nu fortsætter vi med den gule farve. Og Mark, jeg har altså gjort det, jeg har puttet en lille bitte smule gul frugtfarve i den her dej, så den bliver lidt mere gul. Sidste farve er grøn, i hvert fald i vores regnbue. Det er den jo ikke i en rigtig regnbue. Det her er jo episk. Det er virkelig, virkelig flot. Jeg har lyst til at putte flere farver på, men altså... Okay, vi laver en sidste, hvor vi blander dem alle sammen. Og så kører du bare indenfra og ud, indtil der ikke er mere. Skal vi have et nyt stykke bagpapir? Mark, det er kun fordi, det er din fødselsdag. Så får du lov til at bestemme, at vi laver en sidste kage. Nu blander vi bare alle sammen i en stor... Hvad der bliver. Det er alle resterne. Mark, nu skal vi have de her vaniljekranse ind i ovnen. Yes. De skal kun have cirka 10 minutter. De skal bare nå at blive en lille smule sådan gylden i toppen, og de skal have 175 grader. Pas på jer selv, regnbuekranse. Sådan. Så venter vi bare 10 minutter. Jeg har ikke noget på. Jeg finder lige ur. Mark, kan du lige sætte dig i 10 minutter og holde øje med dem? Jo. Har de været en 10 minutter? Jamen, ja, det har de, for jeg har kigget på dem i 10 minutter. Ej, hvor er de gode! Mark, stop! De skal lige køle af, inden vi spiser dem. Mike. Vent lige 5 minutter. Jeg har lige fundet noget på bordet. Hvad er der? Der er en gave fra nissen! Hvad? Til mig? Nej, til mig! Prøv at se, hvor flot den er pakket ind. Kan du se det? Jeg kan godt se det. Hvorfor får du gaver? Mark, hvad har du fået? Du har fået en løg! Der er nogen, der laver løger med dig. Er du ikke glad? Ej! Nu har det været i ovnen i 40 minutter, og nu er det altså meget, meget vigtigt, at man ikke bare tager fat i gryden med sine bare hænder. Så er der risengrød. Det er rent og skær genialt.
Nu laver vi det til regnbuerisengrød. Har jeg sagt det i min livret? Ja, du siger det hver dag. Det er jo ikke en regnbue, det kan jeg godt se. Altså, jeg føler, jeg er så genial. Vi skal lave en regnbuerisengrød, så man ikke kan se, at en regnbuerisengrød, før man tager et bid. Så først, så skal vi lige have taget nogle klatter af det her risengrød, og så skal vi have farvet det i forskellige farver. Og jeg tænker simpelthen bare, at det vi gør, det er, at vi tager sådan der. Så tager vi bare lige jamen en klat af hver. Nå, Mark. Se her. 1, 2, 3, 4, 5 skåle. Jeg tænker bare, det er blå frugtfarve ned i. Bum, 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 bum. Hoho! Jeg vidste, det ville farve meget. Hvor ser det nice ud? Vi laver lige noget grøn risengrød også. Jeg er bange for, at det kommer til at ligne sådan noget troldegrød. Vi har virkelig mange farver af risengrød nu. Skal vi få anrettet verdens lækreste skål regnbuerisengrød? Ja tak! Nu er der regnbuegrød i flere lag. Jeg sagde jo, at vi skulle lave det som en grød overraskelse. Min plan er, at alt det farvede risengrød, det skal være dækket af hvid risengrød. Mark, så skal vi bare lige have anrettet det sidste. Ja. Først selvfølgelig lidt kanelsukker. Ja. Og tager vi bare en lille smørklat. En lille smørklat? Tada! En portion regnbuerisengrød. Skal vi smage på den? Smager det godt? Det smager virkelig godt. Åh, prøv at se her, Mark. Det er ligesom, at der er en gave inde i risengrødet. En surprise! Vi skal videre med endnu en regnbueret. Regnbuekranse! What? Du får lov at vælge først. Okay, fordi det er min fødselsdag. Ja, så får du lov at vælge først. Mark, skål! Skål! Lad os smage på dem. De smager virkelig godt. Hvis man gør sådan her, ikke? Oh my god, så er det en regnbue. Så er det regnbuer! Jeg synes, det er helt genialt. Og de smager skide godt. Mark, nu har vi fået risengrød. Ja. Til morgenmad, ja, tak. Småkager til frokost. Vi skal selvfølgelig have vaskeægte juleaftensmad. Flæskesteg med sovs og regnbuekartofler. Hvad laver du? Jeg skræller kartofler til julemaden. Jeg tror heller ikke helt, jeg forstår, hvad det har med regnbuemad at gøre. Når man får julemad, så får de fleste flæskesteg, rødkål, sovs, kartofler og hvad mere? Brune kartofler. Det er ikke særlig regnbueagtigt, vel? Nej, det er hvad nu, hvis man fik flæskesteg med regnbuekartofler. Nu har jeg lige skrællet den her ned i et glas vand. Sådan der. Og så tager jeg bare lige noget frugtfarve. Det er en blå farve. Sådan der. Prøv at tage kartoflen op. Den er jo ikke blevet blå bare ved at ligge dernede i 4 sekunder. Den skal også ligge der lidt længere end et par sekunder. Den her kartoffel, den skal ligge der et par dage, og så bliver den helt blå. Tak, så jeg skal hjem og holde fødselsdag. Så er du da også heldig, Mark, at jeg har en gave til dig. Den gave, at jeg faktisk har forberedt mig. Tada! Okay, jeg tror aldrig, jeg har set dig forberede dig så meget. Så her i er kartofler, som er kogte, klar til at blive spist. Hvad for en farve vil du se først? Jeg vil gerne se grøn først. Grøn? Okay. Den er da grøn. Hold op. De blå? Okay, de ser sådan her ud. Det er en rød kartoffel. Det er en syg kartoffel. Her er de orange kartofler. Prøv at se den her kartoffel. Her er de mest farverige kartofler, du nogensinde har set. Men vi mangler selvfølgelig al resten af maden, fordi er du ikke også lidt sulten? Lad mig lave en lille anretning til dig med lidt julemad. Hvis det her ikke er regnbuekartofler, så ved jeg simpelthen ikke, hvad det er. Men det ligner altså virkelig slik. Mange ting kan man lave regnbuefarvet, men lige præcis brun sovs. Det er svært at lave brun sovs andre farver end brun. Ja. Så er det jo ikke brun sovs. Er der én ting, jeg elsker, udover risengrød, så er det brun sovs. Velbekomme. Velbekomme! Velbe jule er regnbuekommen. Okay, vi bliver nødt til at se, hvordan det ser ud indeni. Oh. Der er alligevel kommet godt nok langt ind. Med brun sovs og kartofler. Ej, det ligner seriøst slik. Det er min gave, det her. Din gave, den er... Mark, værsgo med gaven. Hvad? Lakse? Den fik jeg jo sidste år. Hvad? Jul med lakse? Ja. Det er en julekalender med en tegneopgave til hver dag. Jeg ved godt, at den blev lavet sidste år, men det kan være, at der er nogen, der ser med lige nu, som aldrig har prøvet den. Så kan man jo finde den her alle mulige vegne. Din rigtige gave er, du får lov til at bestemme over mig en hel dag. Vi laver sådan en video mere.
Er det rigtigt? Ja. Mener du det? Ja, tillykke med fødselsdagen. Hurra! Tak. Så er der vist ikke mere at sige en glædelig regnbuejul. Hvis du nu har lyst til at se en af vores andre videoer, hvor vi laver regnbuemad, så har jeg lige smidt den på skærmen her. Så klikker du bare, og så er du videre. Vi ses igen i næste uge. Der kommer en ny video hver fredag kl. 2. Vi ses!